Hej, mit navn er René Lund Esbensen. Jeg vil i dette screencast fortælle lidt omkring videomaterialer på Klasserum.dk. Jeg vil i screencastet komme ind på de tanker, vi har omkring videomaterialer på Klasserum.dk, samt vise, hvordan man søger efter videomaterialer på Klasserum.dk. Først lidt omkring tankerne bag Klasserum.dk i forhold til videomaterialer. Vi har 3 mål med videomaterialer på Klasserum.dk. For det første vil vi gerne opbygge et stort bibliotek af videomateriale, der er velegnet til Flip Classroom i Danmark, der kan deles mellem lærerne. For det andet vil vi gerne tilbyde en platform, hvor lærerne, der selv har produceret en video, kan gøre sin video tilgængelig for sine elever og sine kolleger. Vel at mærke, uden at læreren selv skal tænke over de tekniske aspekter. For det tredje vil vi gerne tilbyde en platform, hvor lærerne holder styr på sine egne videoer, som lærerne ikke ønsker at dele med andre. Det kan være fordi, at videoen refererer til noget konkret, som en lærers elever laver lige nu, og derfor ikke har relevans for andre end lærerne og eleverne selv. Du gør dit materiale privat ved at vælge privat som synlighed, når du opretter materiale på Klasserum.dk. Privat betyder, at det kun er dig som lærer, der kan vælge at vise videoen for dine elever. Andre lærere har ikke adgang til videomaterialet. Når man bygger et bibliotek op, så er det vigtigt at finde en struktur, som gør det nemt at finde relevant videomateriale. I sådan en struktur skal der være en balance mellem på den ene side, at det skal være simpelt, og på den anden side skal strukturen også være detaljeret nok til at afspejle virkeligheden. Det Klasserummet har valgt er en kategorisering af videomateriale efter fag og niveau, som sammen med en overskrift og en beskrivelse af materiale gør videomaterialet nemt at søge efter. Men lad os prøve at se på, hvordan man søger efter videomateriale på Klasserum.dk. Når vi er logget på Klasserum.dk, så kan du vælge at trykke på Søg materiale i undermenuen på menupunktet Materiale. Her får du en søgeformular, hvor du kan vælge niveau og fag. Samtidig kan du vælge at skrive i søgefeltet for at indskrænke din søgning. Sidste mulighed er at fortælle, om du vil se det videomateriale, du selv har oprettet. Lad os prøve at lave en søgning, hvor vi søger matematik i 9. klasse. Når du har søgt, kan du filtrere yderligere i din søgning ved at skrive i feltet Filtrere søgeresultat. I selve søgeresultatet kan du gå til materialet ved at trykke på billedet eller overskriften, eller vælge et preview af materiale, hvor du får vist materialet uden at du forlader søgebilledet. Du kan direkte fra søgebilledet vælge at oprette en lektion ud fra materialet. Det var i meget korte træk, hvad du kan med søgning efter videomateriale. Tak fordi du kiggede med.